Det er praktisk at kunne campere i storbyen, men der hvor campingferie for mig bliver allerbedst, er når jeg kommer ud i naturen. Så derfor har jeg hægtet campingvognen på krogen og sat kursen nordvestpå til et helt enestående naturområde, nemlig Triglav Nationalparken og Sloveniens største sø, Bohinj, der ligger smukt omkranset af de julianske alper. Så er jeg kommet frem til campingpladsen her ved Bohinj-søen, og jeg må sige, at jeg elsker simpelthen det her med at komme til en ny campingplads, fordi de er alle sammen så forskellige, og den her er simpelthen endnu et eksempel på, at campingpladser bare er vidt forskellige. Folk, de bor mildest talt hulter til bulter. 3-meter-reglen, den er ikke fundet herud. Selvom vi er inde i nationalparken, så er der altså ikke nogen 3-meter-regel. Og jeg så lige mit snit til, at der var et par meter her ned til søen, så min nabo herover, det er 3 drenge fra Belgien. De havde ikke noget imod, at jeg lige bakkede hernede. Over på den anden side, der bor der et ung par tysker. Og de har heller ikke noget imod, at jeg rent faktisk holder meget tæt på dem. Her er simpelthen plads til alle. Det er gode tegn, når man kommer til et nyt sted. Jeg er helt vild med det, og sikke en plads, jeg har fået lige ned til søen. Campingpladsen Camps La Turoque Bohinj's placering er simpelthen helt perfekt. Og den skønne udsigt til Bohinj-søens klare vand er som balsam for sjælen. Her er ikke de store faciliteter, men pyt med det, for her er bare utrolig hyggeligt og smukt. Og så har jeg jo alt i mit lille hus på jul. Hvis der er noget, vi mennesker vi har godt af, så er det at være ude i naturen. Og personligt så elsker jeg det simpelthen så meget. Og det gør jeg især, når jeg kommer til at holde lige ned til så smuk en sø som Bohinj-søen. Og jeg siger ikke, at camping er verdens bedste ferieform. Jeg siger bare, at det er en af dem. Tænk, at jeg har mit lille hus her. Jeg har mad i køleskabet, sengen er ret, jeg har varme, jeg har rindende vand, jeg har toilet, jeg har alt. Altså, det er simpelthen 5-stjernet, og når jeg ikke har lyst til at være her mere, jamen så pakker jeg sammen, og så kører jeg videre til næste sted. Men der skal alligevel en hel del til at få mig væk herfra, fordi det her, det er simpelthen første klasse. Det er camping på første klasse, og vi har godt af at være ude i naturen. Jeg siger det bare. Det er jo også helt gratis. Det er så godt. Campingpladsen er omgivet af nationalparkens store skove, og et par kilometer herfra går en knudret sti ind gennem bjergene til Sloveniens tredje mest besøgte turistattraktion, det 78 meter høje Savica vandfald. Med et par gode sko på fødderne, så er det en god gåtur herop til vandfaldet, og der er trapper hele vejen, så det er okay terræn at gå i. Og når du kommer herop, ja, så er der altså 2 belønninger. Den ene, det er udsigten ud over søen, og den anden, det er selvfølgelig vandfaldet. Det er altid spændende at besøge vandfald på den her årstid, altså efter sommeren, fordi nogle gange så bliver man bare så skuffet over, at der ikke er vand i vandfaldene på den her årstid. Men sådan er det heldigvis ikke her.